tilbage. Yes. Back. Vi skal nok regne med, at det bliver nogle mining episoder. Ja, i hvert fald nogle af dem her. Fordi vi og så har vi tænkt os at smide noget af alt det lort, vi har. Det vil vi simpelthen. Ja, jeg kommer ind nu her. Okay, så nu har jeg fået gjort det rigtig lækkert som det. Ja. Men du har også slettet nogle af de der ting der, jo. Jeg lagde også alt muligt pis. Det har du slet ikke. Ja, jeg har slettet alt det der farming lort og pis og noget. Ja. Crap. Ja, altså, vi har faktisk lige ved at tænke lidt på at lave en farming simulator i 2013 let's play, men det gider vi ikke. Der er mange, der synes, det er lidt sjovt. De synes ikke, at vi skal spille normalt, de synes, vi skal spille money modes. Det gider vi ikke. Så desværre. Vi vil prøve, jeg skal lige have derinde. Jeg laver lige en masse. Ej, har jeg ikke noget jern på. For nu af så laver vi ikke flere stenpiller til sommer. Så bruger vi bare jern. Hey, skal vi ikke hugge den her vej? Jo, men jeg kommer ned lige om lidt med noget jern. Hey, jeg har ikke nogen torches. Nå, så prøv lige komme. Jeg er halvvejs, så prøv lige komme op. Jeg kan jo bare. Prøv lige komme lidt op. Nej, her. Jeg står lige her ved siden af. Fuck man, de glider ned af dem her trapper. Ja, de glider ned ad dem. Nice. Eller på et tidspunkt, så skal vi altså også rydde op i alt vores crap, vi har her. Og så, den der kakaobønne frem, den der vil bare stå normalt, når man bare får han til at pynte noget, fordi vi gider alligevel ikke lave cookies. Jeg er så nederen, fordi man får kun én hungerbar ud af hver eneste, man spiser. Det er ikke sjovt. Jeg begynder lige at mine den her vejle. Ja, men mine den bred. Ja, jeg har en 4 brød her. Vi skal komme ned med. Vi skal have en jernlys. Har du det? Nej, jeg har det ikke. Hvis nu vi skal vinde, ja. Så er det godt lige. Men vi lige når vi har filmet lidt, lige har spillet lidt, så regner vi med at gå op og lige gå lidt op i vores chest. Vi har ikke mere jern. Nej, vi har ikke. Hvor, prøv lige at skrive, hvis I kan se noget på den jern nu. Sådan her. Nej, det var løgn. Okay, dernede. Den der sidste dernede. Lad vi vores gode ting med i den der. Har vi ikke nogen shit her? Man får det ikke det eneste sidste her. Jeg mangler lige nogle klakker nu her. Tryk også lag 10 og lag 11, men det er lige så godt som lag 12. Jo. Prøv lige vi skal lige have noget at spise, så vi er tilbage igen. Jeg har ikke noget blik. Nå, jeg kommer med. Vi skal til at have fundet noget jern. Vi har fucking 14 stykker af. Ja, men det er jo heller ikke så meget. Nej, det ved jeg. Det er faktisk rimelig vigtigt med jern. Ja, det er ikke for mig. Men jeg strip miner bare en lidt smule her. Hvis du ser alt det jern, du ser, det tager. Der ligger også lidt mad i chesten hernede, du ved. Hvor meget er det? Der er 20. Iron! Der er meget her. Godt. Så vi vil også fortsætte lidt. Squad Fury. Ja, lidt af hvert. Det er det, man finder sådan lidt. Der kommer lidt af.
gå herned, og så bare vejen videre her. Ja, men har du lavet egen? Jeg laver altså lige nogle egne her. Men kan du ikke bare begynde at bare blive ved med at mine lidt ned, helt ned til bunden? For nogle gange så er der også nogle gode ting til bunden. Ja. Bare helt ned. Det var det, jeg lige... Hvad? Prøv lige, hvad er der? Er det diamond? Ja. Prøv lige tjekke, om der er lava omkring det. Ja, fuck skal det være det? Det kan godt være, du må. Tror jeg ikke. Jeg kan ikke høre noget. Jeg vil håbe det. Der er ikke meget. Jo, hvad skal vi lave? Skal vi lave en et dammesprog der? Skal vi prøve at grave ned til bunden? Ja. Er det ikke noget med dampfælde? Jo. Ja. Jo. Hvor mange fik vi? Vi fik 7. Så vi kan lave en dammfælde. Jamen vi har 8 i forvejen. Ja, men så er der også nogen også. Skal vi lave damebukser? Eller damesko til os? Og jeg bruger altså lige også det her stenpæk. Så har vi sat en lille Nej. Skal vi ikke også lige lave noget helvede hernede? Hvordan vi kan smide alt det der ud med kaktus? Hold med på det. Hvad er det der? Hvis ikke I kender det, så ved I nok. Hvis ikke der er nogen, der ved, så hvis man smider ting i kaktus, så forsvinder. Ja, vi har noget brød eller sådan noget her i også. Ja, oppe i kyst. Jeg tager lige efter det. Jeg er nemlig lige ved at dø. Vi gør, der skal være sand dernede. Der. Har vi ikke noget af det? Oppe i... Har du diamond på den? Eller vi laver den kiste deroppe. Den deroppe. Vi bruger den lige. Ja, jeg prøver lige at tænde. Kom med. Den gang der. Der er ikke nogen herinde, der kan have brugt den her. Nej, helvede, den kommer lige her. Nej, så tager jeg ned. Fanden, er det den her vej, jeg har op? Kæft, vi er bare meget lort. Og ja, på et tidspunkt så er der også kommet et system i kisterne. Det er det så fornemme. Fint. Ja, det er bare det stort lort. Og ja, vi har også det her med kaktus herinde, det ser sådan der. Skal jeg lige prøve at droppe noget dernede? Nogle gange mere til Western, det er ikke brugt skid. Det er den eneste grund til, at vi og så spørger man, hvad har I taget det? Ja, garanteret, er det bare helt tilfældigt at lave det. Nej. Fordi vi har taget det for at få XP. Tænkte, de kan vi ikke dømme. Men ja, det er for det. Hvad fanden laver jeg? Det er fordi jeg ser. Er du med på, at du lige kommer op snart? Op snart, det er ja, så begynder vi lige at fjerne noget til her. Det skal vi have. Hvad står der egentlig i den bog der? Den har jeg bare set nu, vi havde. Grieve til at hun. Det der er ingen nogen, der bruger hack. Det smadrer vi. Ja,
Eller hvis vi finder ud af, og så sige alt hvad I vil om os, men hvis vi finder ud af, at der er nogen, der har fundet vores hus med hack, og det kan man altså nemt se, hvordan det er, de har gjort, så melder vi. Så melder vi, at det er politiet. Ej, sgu ikke det politiet. Men vi har jo allerede en timefree, eller hvem de fjerner, det skal vi ikke. Hvad? Nej, vi har drukket i år. Hende ind, når vi lige er færdige med optagelsen. Nå, det er vi faktisk ikke. Ja. Ja, farvel. Ja.